De kalder ham Heinrich, og han er træt af pis. Ja, det er Heinrich. Han har tjek på sin bis. Jeg sagde Heinrich. Gå nu væk, for han får stress, og han tripper som en seriemorder under tidspres. Når du bumler hen ad vejen i din gamle rustne spand, bliver du hurtigt overhalet af en ganske særlig mand. Han hedder Heinrich, og han kuser på sin Harley eller i Hummer. Han har guld i sine lommer og bestikker bag en dommer. Han er kongen af tattoos alle steder, hvor han ruller. Huler duller i de huller, så I nuller I får kulder. Han har mere hår i røven, end du har på dit bryst. Han er hård som en hestepik, der bare ingen trøst. Han er destruktiv som virus i din motherfucking harddisk, og han bider dig i røven som en helt flok piratfisk. Han er tung som granit, og han trækker i habit, når han tager på fræk visit for at splitte nok en fit. Han maskinknipper bold og sække ud i hækken, til de ryger på intensiv med forstoppelse og flækket bækken. Heinrich er et monster, knipper tøserne til skåner. De har hager ondt i bamsen næste morgen, når de vågner. De kalder ham Heinrich, og han er træt af pis. Ja, det er Heinrich. Han har tjek på sin bis. Jeg sagde Heinrich. Gå nu væk, for han får stress, og han tripper som en seriemorder under tidspres. Heinrich er forretningsmand, han driver sit kartel. Du kan bare behandle sig del som din model, hvis du har gæld. Du kan give ham dine penge, ellers tager han dem nok selv. Hvor manden kommer som en truck, og det fatter du med held. Det er den player og den gangster i den store dyre bil. Sprayer spam i alle skæringsbroer med et styret speed. Dr. Sprøjte og gas med straf og fisse, så det smelter. Det går for sig i hans kælder, han fortæller at det gælder. Om at tøser skal forgude, Heinrich stemmer B og tikke. Om at ligge blive bedækket og få pik i hver hans brække. Manden sjov, den er vandkølet og har lasersigte. Tøser lover når de ser ham, og han lægger gerne pik til. Du ved alle raske drenge, de vil være ligesom mand. Mr. Heinrich han er helten, og han kender ikke til andet. Er du træt af fluepik, så er der bare Heinrich Gramse. Det vil stramme som en skruestik, når Maxen er i bamsen. Han er praktisk talt i form, hans skynder er enorm, og bollerne de strutter under dette klokketårn. Hans møbelbanker gør, at kvinder stunder højt i kor, men de færreste kan rumme ham, for stodderen er stor. De kalder ham Heinrich, og han er træt af pis. Ja, det er Heinrich. Han har tjek på sin bis. Jeg sagde Heinrich. Gå nu væk, for han får stress, og han tripper som en seriemorder under tidspres. Det er på tide med lidt alvor, lad os være seriøse. Heinrich er en motherfucker, kan det hele pludselig løses. Og betænk dig før du stepper, for han smækker der en skalle. Til polisen siger han, lad os lege 4-0 til Palle. Han er ikke ny i spillet, og han styrer hele staden. Hårde drenge hilser pænt, både i byen og på gaden. Når han køler på en natklub, ryger skummet over disken, svinger pisken over svisken, så hun sveder gennem vesten. Han smiler næsten altid, men lader ikke skinnen snyde, for hvor man har temperament, lige så blodet det må syde. Du siger, kan det nu passe? Jeg siger, fuck dig med et grin, for han ætser som benzin og logo som Lundin. Som du sikkert nok har gættet, er han ikke nogen spider. Han brænder som en lighter, tripper som en street fighter. Brækker kæber på en rowdy med en lækker uppercut. Lækker læber, siger howdy til den nar, han fucker op. Nu ved du så lidt mere om den krumme mand med dunken. Hvis du før var op på stedet, så er du nu blevet lunken. Det var smart, for før du blinkede, så er du mistet om et savnet. Ligesom Jynke fik det til at ske med ham med fiskenavnet. De kalder ham Heinrich, og han er træt af pis. Ja, det er Heinrich. Han har tjek på sin bis. Jeg sagde Heinrich. Gå nu væk, for han får stress, og han tripper som en seriemorder under tidspres. De kalder ham Heinrich, og han er træt af pis. Ja, det er Heinrich. Han har tjek på sin bis. Jeg sagde Heinrich. Gå nu væk, for han får stress, og han tripper som en seriemorder under tidspres. Heinrich. Heinrich. Heinrich.